Så står jeg med biokemi, levende organismers kemi i hænderne. Bogen er en nyskrevet til biologi B og A, og den bygger videre på det faglige indhold og den kvalitet, som forlagets udgivelser er kendt for. Forfatter på bogen er Christen Cæsar Torp, som også var forfatter på biokemibogen. Han har nu fået assistance af Christine Brander Almstrup og Maria Ejland, som begge er yderst kompetente biokemikere. Bogen indledes med et kapitel om de levende organismers kemi. Herefter er der fokus på lipider, proteiner, enzymer, karbohydrater, nukleinsyre, og som noget nyt er der et kapitel om genregulering og et kapitel om signalering. Desuden gennemgås heterotrophe-cellers stofskifte, primærproduktion og fotosyntese. Hvert kapitel indledes med en case, der fungerer som appetitvækker til de enkelte emner. Som eksempel kan nævnes en case om den arktiske valuta, cystisk fibrose, laktoseintolerans, mRNA-vacciner, trefarvede katte og mad nok til alle. På bogens side på nucleus.dk vil I som vanligt kunne finde bogens figurer, og der vil løbende blive lagt supplerende materiale op. Vi sender bogen ud til vores bogservice-abonnenter sammen med en anden helt ny bog, Marine Økosystemer, i denne uge, altså uge 50. Vi håber, at I tager rigtig godt imod vores nye bøger. Glædelig jul og godt nytår.